Kan du have fornemmelsen af, at det er svært at trække vejret i din egen krop? At du ikke helt kan være der. Det spænder lidt bag skulderbladene. Og bunden af brystkassen og fornemmelsen af ikke helt at kunne trække vejret fuldt ud. Og at du fylder lidt for meget til din krop. Så er der en kort visualiseringsøvelse her, som kan hjælpe dig med at få lidt mere plads til dig selv. Så bare lige sid et øjeblik, eller stå og mærk underlaget under dine fødder. Have fornemmelsen af, at du er stabilt understøttet af det, du står på. Læg mærke til dit åndedræt, og mærk, at du kan forestille dig, at dit åndedræt går helt ud i fingerspidserne, og helt ud i tåspidserne, og helt ud i hårspidserne, for hver eneste gang, du trækker vejret. Og tillad så at have fornemmelsen af, at dit åndedræt også passerer forbi din fysiske ramme, din hud, helt ud i dit energifelt. Og læg mærke til, hvor langt væk dit energifelt er fra din krop. Det er ligegyldigt, hvor det er. Bare læg mærke til, hvor du fornemmer, at grænsen er til dit energifelt. Og så tillader du dig bare lige så stille at udvide dit energifelt. Bare gør det større og større. Du sidder eller står med en dyb forbindelse til jorden. Du kan eventuelt mærke lange hvide rødder fra dine fodsåler række ned i jordens kerne. Læg mærke til, hvad det er for en livskraft, guddommelig energi, der strømmer op igennem dig fra moder jord. Og læg mærke til, hvad der sker i din krop, mens du langsomt udvider dit energifelt. Læg mærke til, at spændingen på ryggen løsner. Dit solarplexus løsner. Og hvis du har lyst, kan du sætte fuld fart på og udvide dit energifelt i det tempo, der passer dig, til den størrelse, der passer dig. Måske er du lige så stor som det rum, du sidder i. Måske er du lige så stor som den skov, du går i. Måske er du lige så stor som den by, du bor i. Som det land, du bor i. Som det kontinent, du bor på. Måske fylder du hele kloden. Og det er bare helt okay. Der er masser af plads til alle andre omkring dig. Og der er masser af plads til dig. Du må fylde alt det, du vil. Og mens du sidder her med et kæmpe energifelt, så læg mærke til, hvor nemt det er at trække vejret. Læg mærke til, hvordan din krop har det. Der er frit på bagsiden. Der er frit på forsiden. Alt er præcis, som det skal være. Tak dig selv for den her tid. Og læg mærke til, at dit energifelt lige så stille trækker sig sammen om din krop igen på den kærligste, blideste, mest omsorgsfulde måde. Lige præcis den måde, som gør, at du kan fortsætte med at være fri. Trække vejret frit. Bare nyde og være til stede lige her og nu. Tak. Ha' en skøn dag.